Prøv at skrue lidt ned. Prøv at skrue lidt ned. Hallo, hvis der er nogen derude, der holder en privatfest et eller andet sted i nærheden af København, og er over 20, så send en sms. Hvis det er piger, hvis prøver, jeg siger sådan her. Hvis I er en pigruppe, og I holder en privatfest i aften, ikke? Så kommer vi. Og I over... over 18. I minimum. Cirka sådan noget teenage. Det skal bare være fyldt før. Ej, det skal de ikke. Ja, det går ikke. Og kongen kommer gerne... Ekstra bladet breaking news. Noget andet. Kongen af Vesterbro, de skal bare være over 15. Puh.